I denne video gennemgår vi, hvordan du tilføjer kollegaer som stedfortrædere. Dette er især smart, hvis du er out of office, skal på ferie eller i tilfælde af sygdom. Stedfortrædere har nemlig mulighed for at planlægge Skype-møder, foretage opkald og modtage opkald på dine vegne. For at tilføje stedfortrædere skal du åbne din Skype for Business klient. Klik herefter på indstillinger og find funktioner på listen. Under funktioner klikker du på indstillinger for viderestilling af opkald. Klik herefter på Rediger mine stedfortrædere nederst i vinduet. Her har du mulighed for at tilføje stedfortrædere. Klik på knappen Tilføj for at gøre dette. Din stedfortræder har mulighed for at planlægge Skype-møder og foretage opkald på dine vegne. Hvis denne person også skal modtage dine opkald, sæt da flueben i boksen under Modtage opkald. Hvis dette er tilfældet, skal du også vælge, hvornår din stedfortræder skal modtage opkaldene. Enten samtidig eller efter 5, 10 eller 15 sekunder. Til sidst skal du vælge din stedfortræder på listen øverst i vinduet under den indstilling, der dækker dit behov bedst. Der er 2 muligheder. Enten ring samtidig til, eller viderestil mine opkald til. God fornøjelse med opsætning af stedfortrædere.